Halløjsovs derude, og jeg skal lige sidde lidt mere komfortabelt. Kan jeg mærke, jeg har købt en ny kontorstol. Jeg skal lige vende mig til den. Altså, jeg skal lige vende mig til at sidde mega godt. Hvis du undrer dig over, hvorfor jeg har elytra på, og det havde jeg ikke i de andre episoder, så er det fordi, at jeg faktisk har haft en elytra hele tiden, uden at jeg havde tænkt over, at jeg havde en, og det var lidt dumt, for i de andre episoder har jeg slet ikke fløjet, og det giver ingen mening, for jeg troede, at jeg ikke havde en elytra, men nu har jeg en elytra. Altså, jeg er bare sådan spild min tid i de andre episoder uden at flyve. Jeg har jo i de sidste to episoder har jeg haft nogle følgere ind og spille med mig. Det var super hyggeligt. Og vi har haft ham her Villas med et ind, som har bygget det her hus herop. Og jeg, en eller anden årsag tror jeg også, at han har smadret min kyllingefarm, fordi der ligger bare æg herinde. Det er meningen, de skal falde ned i kisten herovre. Det gør de så også. Nå, så okay, nu forstår jeg. Okay, slap af. Den er simpelthen fyldt. Okay, jeg skulle lige til at blame Villas med et. Faktisk ret ondt af mig, at jeg bare sådan skyder skylden på Villas med det samme. Nå, lad os lige få proppet vores kyllingefarm endnu mere, end hvad den allerede er. Der er ingen Minecraft uden proppet kyllingefarme. Hygger I rigtigt? Nej, du skal da ikke prøve at flygte. Ind med dig, dumme kylle. Ja, men bare roligt. Det kan godt være, at det ligner, at de ikke har det særlig godt. Men de hygger faktisk. Gå nu ind med jer, altså, for jeg æder med et slag i røven. Gå nu. Ja, I beder jo selv om det, altså. Nå, men det er jo fantastisk. Hov, nej. Se, den vil så gerne ind til de andre. Nu er den jo helt forvirret. Nej, den ved jo slet ikke, hvad den skal gøre, når den ikke engang kan få lov til at have det godt herinde med de andre. Nej, vi bliver nødt til at gøre en ende på dens lidelser. Kom her, dumme fugl. Ja, åh, ej, men det var... Nu har du det meget bedre. Nå, men Villas, han har simpelthen bygget det her hus herop, og den har virkelig flotte indgang. Gud, han mangler jo lys her, og det er jo det eneste, jeg har. Nå. Prøv lige at se et fedt hus. Ej, oh, han har sgu da skrevet noget til mig her. Jeg vil godt give et eller andet tilbage efter det, du gav mig. Så hvis du vil have noget, så skriv det på et skilt henne ved mit hus. Og jeg skaffer det lige så snart, jeg ser det med venlig hilsen Joachim Molin. Det er jo ikke Villas. Det er jo Joachim, der har sat de her skilte. Joachims hus, det er derovre. Nå, men tusind tak for din besked, Joachim. Lad os lige se Villas' hus. Nu handler det ikke om dig, Joachim. Ej, tusind tak for din beskedenhed, Joachim. Jeg har ting selv, så det behøver jeg ikke. Og jeg kan altid gå herind til Villas og nakke hans ting, hvis jeg mangler. Ikke at jeg gør det, bare roligt. Jeg har faktisk lyst til at donere den her gunpowder til ham. Det var så let. Lad os lige prøve at hoppe over Joachim. Vi har haft to følgere inde. Ho, han har sgu da lavet en indgang her. Nej, hvor hyggeligt. Jeg vil ikke sige, det er mega kønt. Altså, Joachim, det kunne du have gjort bedre. Det er en hurtig løsning, det her. Med jord ned under. Ej, det gør man simpelthen ikke, Joachim. Men ja, det er så Joachims hus. Han er så simpelthen... Okay, hvad står der her? Mange tak, det skal jeg nok. Hvad skal han nok? Kan du gå væk med dig? Din dumme lille... Ej, tror du har mistet dine ting. Fandt bare det her tæt på dit hus. Så her er det. Okay. Okay, nå, tak for det, Joachim. Ja, hvis du vil se de episoder, hvor at vi får bygget de her huse, og de er på besøg, så find dem på kanalen. Jeg gider ikke til at lægge link i beskrivelsen. Hej, Iron Man. Hvordan er du kommet derop? Hvad laver du derop, Søren? Søren fordelen da. Du ved godt, der er ikke så meget bevogtet derop. Det ved du godt, ikke også, Søren? Altså, der kommer ikke... Okay. Men altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker for alle de her Sørener, Iron Man, der er ankommet her. De er mine nye bedste venner. Du er min nye bedste ven? Og de hedder alle sammen Søren, fordi jeg ikke er mere kreativ. Det, jeg godt kunne tænke mig at gøre i den her episode, det er, at vi lige skal tage hen til den her by, der ligger... I den her retning her, der, den her vej. Vi har fanget en mand hen i den her by, hvor, som sælger et kort hen til Woodland Mansion. Og det der tårn har vi været ved, hvis du lige tænkte, Morten, hvorfor gik du ikke derind? Der var der et tårn. Men der har jeg været, så don't even think about it. Den her by skulle gerne ligge et eller andet sted her. Så vi skal bare lige kigge, ligge. Jeg gider heller ikke at bruge hele det her episode på at finde den her by. Altså, hvad nede med. Det var bare meningen, at jeg lige skulle hen og vise jer det der kort. Det er da ikke meningen, at det skulle blive sådan en hel episode at skulle finde den her by. Kom så med den. Der, godt, nu har jeg fundet den. Så slap af. Ikke mere sniksnak. Så tager vi den lige med ro her. Okay, så finder vi lige ham her mand, vi har fanget. Det er ikke dem her, de har fanget sig selv. Hvordan står det egentlig til med det? Ja, I keder jeg stadigvæk. Jeg skal lige have den her på, så jeg godt beskyttet. Og der ikke kommer nogen at dræbe mig. Hvad er det? Så I det? Hvad var det? Jeg så noget. Hvad er det? Oh my god. Rev. Nej, kom tilbage. Reven røv. Hvis jeg fanger den, så skal den hedde Reven røv. Hvorfor? Den er da godt nok hurtig. Okay, det er fordi, at det er lidt ligesom sådan de der sjældne Pokémon. Nå, ved I hvad? Så gider jeg ikke. Jeg gider ikke engang at bruge tiden på den, så. Hvad skal jeg da også bruge en rev til? Selvom det havde været... Det ville være lidt fedt, hvis jeg havde en rev, der hed Reven røv. Ved I hvad? Det er også barnligt. Det er faktisk meget barnligt. Herhenne. Der er han. Godt. Herinde er han.
i det her lille kammer, jeg har lavet til ham. Et meget lille kammer. Jeg håber, han stadig er der. Han er der stadigvæk. Hej med dig! Hvad sælger du? Okay, der er The Ocean Explorer Map. Det er det, han sælger, det er rigtigt. Vi skal faktisk tilbage igen for... Oh my god, hvorfor tænker jeg ikke på det? Hvorfor tog jeg ikke glas med? Fordi det er sådan, jeg kunne faktisk godt... Jeg gider faktisk ikke det der Ocean Explorer Map, fordi jeg kan ikke helt... Forstår det ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal. Altså, det er noget med, at man sådan skal finde ud af at trække vejret under vand og sådan noget, bla bla. Jeg tror, vi skal tilbage og hente noget glasen, så vi kan få dem opgraderet, sådan så han vil sælge os et Woodland Mansion Map i stedet for det der Ocean Explorer Map. For jeg forstår ikke sådan noget der. Jeg ved ikke, jeg drukner jo. Altså, jeg kan ikke engang... finde sand ned i vandet uden at drukne. Så prøv at høre, vi skal ikke ned i et eller andet tempel under vand. Det er godt, mester. Nu ved vi, hvad det er, vi skal finde. Vi skal finde glas, og vi skal finde papir. Så vi skal faktisk tilbage igen. Det var totalt irriterende, vi skulle hele vejen herhen, bare lige for at se det. Det var irriterende, Søren. Søren! Ved du hvad? Vi tager kampen op og dræber der, Søren. Oh no! Oh nej! What did I do? Søren, slap af. Slap af, Søren. Prøv at høre. Vi dræbte Søren! Oh my god. Og vi fik 5 iron. Det var så meget worth it. Jeg har forresten puttet sådan noget filter på min mikrofon. Jeg ved ikke, om det er noget, man overhovedet lægger mærke til, vel. Men hvis I gør, så skriv det lige. Fordi at jeg har gjort sådan, at jeg bare sådan kan råbe alt det, jeg vil, uden at det lyder helt dårligt. Det kan også være, at det ikke virker, og jeg bare ikke ved, hvad jeg laver med mit liv. I'm in double trouble tonight. Show me the love. Okay, vi skal lige herhen, fordi at... jeg kan huske, jeg så jo, at Joachim, han var faktisk så flink at putte noget glas op i den her kiste herop. Lige her! Woo! Han har faktisk gemt noget glas til os. Fantastisk! Hvad var det mere? Det var papir. Ej, de her kan vi altså godt bruge. Der er en masse papir herinde, så det er helt super duper. Og Vilas, han var jo faktisk så flink at udvide min papirfarm. Det kommer jo så meget til gode nu. Det kan også være, han ikke udvidede. Jeg kan ikke huske, hvor stor den var. Jeg har bare en forestilling om, at han sådan har reddet mit liv. Det kan også være, han ikke har. Because I'm in double trouble tonight. Show me the love. Men hvis vi lige finder noget sand på vejen, så kan vi lige tage det med. Fordi så kan vi lave det om til glas, og det er lækkert. Ej, se, der lys hernede. Wow. Ej, det var bare sådan lidt. Og her er der også lidt. Jeg gider ikke, når det er sådan lidt sand. Det skal være mega meget, før jeg gider. Wow. Fly on the wings of love. Fly, baby. Sand. Wow. Slap nu af. Dem her. Okay, der er jo det hele lige her. Så er det bare med at skaffe så meget sand her som muligt. Brrr. Kan I huske dengang i skolen, hvor at man... det kan jeg ikke, fordi at I er jo nok yngre end mig. Det ved jeg ikke. Det er også med at... Nej. Jeg ved ikke, hvor gammel I er, faktisk. Men altså, dengang jeg gik i skole, der rendte jeg hele tiden rundt og sagde... Er det Hanne? Og det gjorde mine venner også ret mærkeligt. Ret random egentlig. Og min mor hedder Hanne, så jeg synes, det var sjovt. Wow, der var virkelig også meget sand her. Wow, det var et helt sandparadis. Yay, vi har fundet byen! Okay, så skal vi bare bytte med så meget som... Au, for... What, der er mange creepers her. Oh my god! Okay, der var vold mange. Hvor er ham manden så? Han er der. Okay, lad os lige hurtigt komme ind i hans kammer, så vi ikke dør. Au. Hurtigt. Hej, mand. Nu skal vi bare bytte så meget med ham som muligt. Vi har en masse glas, som vi får en masse emeraller for. Fedt. Se, han er allerede snart i level up. Hvad har vi mere? Vi har jo også en masse papir. Sådan her, ja. Jeg håber eddermame, at han sælger os et Woodland Mansion snart. Okay, det gav virkelig ikke meget, det der. Skal vi nu lave en ovn? Prøv at høre, han er så irriterende. Du ved, du er faktisk ret krævende, fordi jeg har ikke noget kul. Er du klar, hvor krævende det er? Jeg har ikke noget kul. Jeg har ingen kul. Jeg kan faktisk ikke gøre noget. Okay, jeg bliver nødt til at gå ud og finde noget træ. Der er noget træ lige herude. Okay, det her, det bliver nøjeren. Er vi klar? Prøv lige at se, alle de der monster, de vender sig bare hurtigt om. Kom så. Nej! Oh my god! Bare hak så meget træ, som du kan, så hurtigt som muligt, Morten. Jeg går lige og snakker mig selv i træet. Helvede! Kom så hurtigt, Morten. Væk insekt. Oh my god! Jeg vil faktisk gerne ned i hullet nu. Nu vil jeg gerne ned i hullet igen. Wow. Okay, flyv! Ej, men altså. Nu lander vi lige op i et træ. Jeg føler, det er det eneste, vi kan gøre. Wow! Hvorfor er der så mange zombier? Er den på sådan hardcore eller et eller andet? Nej, der er den ikke engang. Altså, what is happening here? Så jeg skal bare derned, uden der kommer nogle zombier. Er I klar? Uh.
Ej, jeg hader det her spil. Nu er der bare zombier ud over det hele, ud over alt derinde. Okay, jeg håber at virkelig, det her 3D kan gøre noget for mig. Please lave noget glas. Tak. I den mindste leveler ham her snart op, og så kan vi forhåbentlig få fat i vores Woodland Mansion map. Kan han ikke komme ned? Se, nu kan vi allerede lave lidt mere glas, faktisk. Fantastisk. Kom her, master. Du er lige vores lille forsøgskanin, ja, du er. Ja, føler du dig udnyttet? Nå. Jeg er faktisk ret ligeglad med dig. Lad være med at åbne døren. Kan du ikke forstå, der er zombier derude, dit lille møgdyr? Lad være med at åbne døren. Prøv at høre, der er små lortezombier, der kommer ind. Og de er ikke glade, kan jeg godt hilse at sige. Nu er det spændende at se, hvad der sker, når vi leveler han op. Woodland! Woodland! Woodland Mansion Map. Oh my god. Oh my god. Vi har en Volgo bue. Vi har en ret godt svær. Vi har Elytra. Vi har hvorfor har jeg egentlig 4 diamanter med? Og så skal vi lave et kompas. Og vi har faktisk alt hvad vi skal bruge til kompas. Udover redstone. Så vi har faktisk ikke alt hvad vi skal bruge. Vi mangler sådan en lille fucking klump redstone, ikke? Men jeg er ret sikker på at vi bare lige kan hoppe ned her og finde det faktisk. Gud. Vi har heller ikke noget. Nej. Seriøst, det her er det første gang nogensinde i Minecraft, jeg ikke har fakler med. Hvorfor har jeg ikke fakler med? Det ligner ikke mig at gå uden for en dør. Jeg håber lidt på, at vi stod ind i noget kul, fordi at nu kan I nok ikke se noget, fordi det bliver voldmørkt. For jeg kan ikke se noget, så det vil undre mig, at I ikke. Altså, jeg kan ikke se noget mere nu. Kan I se noget? Jeg kan ikke se en skid hernede. Jeg bliver nødt til at lytte mig frem til, hvilke blokke der jeg hakker. Er det iron? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke noget. Jeg hakker bare nu. Hallo. Ja, prøv at jeg kan ikke se en skid. Hvad skal man også bruge? Okay, jeg sender lige sådan en her. Okay, det kan jeg ikke løse. Nå. Hey, der er kul. Jeg har fundet kul. Det betyder, at vi kan se lidt. Det er jo dejligt. Vi bare lige kan få lov til at kigge lidt. Bare se lidt, hvad vi laver, ikke? Øj, der er meget kul her. Whee! Yuppie! Jeg tror, der er et eller andet herinde. Jeg tror faktisk, det er en monster spawner, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg graver derind, så. Jeg har fundet krotten. Den er herinde. Det er tid til at finde redstone, motherfuckers. Redstone. Nej. Flagermus. Nå, jeg ved ikke, hvorfor. Jeg blev bange for flagermus. Væk! Redstone! Den ligger bare mega dårligt. Nej. Nej. Død. Dræb den. Den død. Den død. Puh. Okay. Nu kan vi nemlig komme derned i ro og fred. Så sætter vi lige noget lys herinde. Okay, fantastisk. Skynd dig, tag det. Og smut. Der er sikkert voldmange zombier inde i vores mine nu, fordi vi ikke har sat lys. Jeg tror lige, jeg skal spise lidt brød nu. Så kan vi også lige se, om vi har minet forbi noget vigtigt. Det kan være, at det er bare sådan, vi bare minet forbi diamonds. Det ligner det godt nok ikke. Der er ikke noget diamonds. Nej. Og bum, så har vi vores kompas. Så burde vi kunne købe 2 emeralder mere af ham. 1, 2. Yes! Nej, den der. Woodland Mansion Map! Skal vi lige sådan hurtigt tage derhen og se, hvordan det ser ud? East, north. Så vi skal faktisk den her vej, tror jeg. Hvis kortet taler sandt, så er det den her vej. Nå. Okay. Hey, det kan være, man lige skal loote her. Det kunne da godt være, man lige skulle det. Er der kister her? Har I kister til mig? Har I gemt noget lækkert til mig? Det har jeg ikke. Der ligger også en by. Okay, hvad? Er der noget lækkert her i den her by, så? Se, det der hus, det ser kæmpe ud. Er der noget, jeg kan bruge herinde? En kiste? Hvorfor? Er det bare sådan en ny Minecraft-opdatering, der bare sådan ikke er kister mere? For helvede. Det skete bare ikke, det der. Jeg kan synes, det gør noget. Uden at dø. Because I'm in double trouble tonight. Det ligner bare på kortet, at den er lige i nærheden, ikke? Det er den bare overhovedet ikke. Der sker ingenting med den irriterende lille prik. Er I klar over, hvor langt hjem jeg har nu? Så længe vi bare kører nordpå, så på et eller andet tidspunkt, så rykker den der prik sig vel. Tænk, at så ligger der bare sådan en stor klods Woodland Mansion. Og til jer, der ikke ved, hvad Woodland Mansion er, så ved jeg det heller ikke. Men det er altså et kæmpe hus, hvor der er en masse, hvad hedder de der, pillager. Jeg har aldrig været i en isverden før. Okay, vi er virkelig. Hey. Og prikken er rykket sig, men nu er jeg i Island, jeg vil gerne se Island. En bjørn. Går de til angreb? Det ved jeg faktisk ikke, om de gør. Er der noget, der bevogter her, min lille ven? Det er et eller andet. Der er der et eller andet hernede. Der er en kiste her.
emeraller. Altså, det er vel altid fedt nok med emeraller, men jeg synes bare ikke, jeg gider lige nu at have det. Er der noget mere? Det er jo et kæmpe skib, det her. Uha, altså, jeg hader de her skib, for jeg plejer at dø. Måske man lige skal tage koordinater sådan der. Der er også noget her. Okay, jeg skal op, jeg skal op, jeg skal op. Kan jeg trække vejret her? Hey, jeg kan trække vejret her. Buried treasure map. Fedt nok. Hvad var det nu, der lå herinde? Paper, paper, legally, legally. Jeg ved med, at der er et eller andet fedt dernede ved det der lys der. Tænk hvis jeg har fundet, hvad hedder det? Tænk hvis jeg har fundet det der, undervandstempel nu. Bare sådan, det har jeg da. Vent, hvad? Det har jeg. What? Okay, jeg har simpelthen fundet undervandstemplet. Men derinde, der tør jeg så ikke lige gå ind lige nu, før jeg lige har fundet ud af, hvordan man gør på YouTube. Vi skal hen til vores map her. Den ligger lige herhen. Hvis den ligger lige herhen, hvorfor kan jeg så ikke se den? Hvor er der noget Woodland Mansion henne? Vi skal sådan northwest-agtigt. Altså, den siger jo, at der er et Woodland Mansion lige her. Lige. Nej, ikke lige her. Det er jo et kæmpe hus. Jeg burde da selvfølgelig kunne finde det. Ej, for Woodland Mansion. Hvor er du? Jeg gider ikke lede efter det Woodland Mansion mere nu. Altså, ja. På et eller andet tidspunkt, så er vi der, folkens. Bare rolig. Det skal nok lykkes. Det er jo ikke, fordi vi bare sådan mega langt væk hjemmefra, og aldrig nogensinde kan finde hjem sikkert. Så nu er brikken jo blevet kæmpe. Det er blevet en kæmpe brik nu. Nu begynder det næsten også at blive lidt halvkedeligt at finde det her hus her. Okay. Fundet. Jeg har fundet det. Det er simpelthen Woodland Mansion, det her, folkens. Vi venter med at hoppe derind til næste episode, fordi den her episode er godt nok blevet lang nu, bare med at finde huset. Men tak fordi I så med i den her video, folkens. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Vi ses i næste episode, hvor vi skal ind i Woodland Mansion her. Vi kan lige få et lille sneak peek. Prøv lige at se en gang her. Nå. Ha' det godt. Farvel.